Jeg hedder Christina Vandi, og jeg er uddannet Kantskendt Bibel fra Danmarks Biblioteksskole. Jeg har arbejdet med projektledelse i mange år. Først som projektdeltager i 5 år, og så herefter som projektleder i cirka 7 år. Jeg har arbejdet som projektleder for mange forskellige projekter. Alt fra udviklingsprojekter til forandringsprojekter. Jeg har brugt mange forskellige kompetencer som projektleder, men de vigtigste har nok været styring, og planlægning og samarbejde. Da jeg startede som projektleder, havde jeg en projektlederuddannelse eller et kursus. Men med det ved man jo ikke det hele. Så jeg havde ikke alle kompetencer, da jeg startede. Måden, jeg fik dem på, var ved at supplere med kurser inden for det, jeg ikke kendte, korte kurser. Og allervigtigst ved at finde mig nogle rigtig dygtige sparringspartnere, nogle erfarne projektledere, som jeg sparrede med, og som jeg kunne stille alle de spørgsmål, som man ikke lige kan finde svarene på i bøger. Jeg har arbejdet som projektleder primært fra Københavns Hovedbibliotek, men i mange forskellige funktioner og fra mange forskellige ståsteder. Jeg har både arbejdet som projektleder i en faglig afdeling, og så har jeg arbejdet i en udviklingsafdeling, som jeg arbejder i dag, hvor vi arbejder på tværs af bibliotekerne. I dag arbejder jeg som programleder for Københavns Digitale Bibliotek. Og en programleder arbejder helt grundlæggende på tværs af forskellige sammenhængende projekter. Så i dag, når jeg arbejder med at få projekter til at hænge sammen på tværs eller hejse strategiske emner, så bruger jeg min erfaring som projektleder ret meget.